fuldstændig går fod. Sådan en nattens tumult der. Har vi sovet godt? Nej, ikke det godt. Men man kunne vel lige få et smil på læben? Ja. Ja, ja, godt. Vi tør lige af det. Fint. Ja, okay. Ja, ja. Her er der grønt ud. Hvorfor er jeg skal tage tørt træ med? Og Jens Peter skulle også vise, at du står tørt træ nu. Det er det, der ligger derovre. Det er godt. Lige nok. Godt sagt.